Hvad så Common Ground? Vi er 22 kemikere, som for 3 år i træk har samlet os i Camp Grifer for at sprede den gode kemi. Vi er en stor flok på førsteårsstuderende helt op til PhD-studerende, så se med og lad os lidt bedre at kende. Kemi! På Common Ground! I Camp Grifer, der bliver der varm stemning. Sidste år eksperimenterede vi med en solcelledrevet højtaleranlæg, som fungerede mega godt. Et af vores campmedlemmer havde endda også bygget sit eget hus ud af genbrugsmaterialer, som han havde skrællet. Vi rydder altid op efter os selv. Her er et billede af vores pletfrie camp fra Common Ground, inden vi tog hjem. Her på Kemi, der sørger vi for den gode forbindelse. Derfor vil vi gerne holde speed dating på Common Ground og sprede den gode kemi. Er du en eksoterm reaktion, så du brandvarm? Er du glucose, for du virker bare mega sød? Jeg tror, vi skal bytte nu.